VHB National Worldwide præsenterer aftens vært på loftet. Tak. God aften og velkommen til Børkop Højskole Børkop National Worldwide. Breaking news. Benjamin Roby larmer kun fordi, at han stemme sidder fast på 100%. Bevar vores hørelse. Malmgaard gør oprør. Han vil ikke længere spille easy på klaver. Nu spiller han kun hard. Derudover har han stillet mælkeforbruget på hylden. Køkkenet kan nu følge med økonomisk. Trine chokerer. Jeg er en krøller, og det er jeg stolt af. Kom at me, og jeg henter Mikkel. Vi snakker om toiletpapir. Tak. Vi skal nu stille om til vores reporter, Lasse Erdum, som i dag er blevet sendt ud i lokalområdet nationalt, worldwide, landsdækkende, hvor at han har flere interviews klar til os i løbet af programmet. Lasse står nu med Palle. Palle, er du der? Hej, mit navn det er Lasse Erdum endnu en gang. Ja, det er det. Det er jo helt fantastisk. Jeg har simpelthen i dag fået det bedste interview i hus nogensinde. Vi har simpelthen fået besøg. Hej. Hej med dig. Hvad er dit navn? Hej, Hvad er dit navn? jeg hedder Pelle. Hej Pelle. Godt at møde dig. Hvad hedder du, Pelle? Pelle Pingvinklapper. Sikke et fint navn til sådan en stor dreng som dig, var. Ja, hvor gammel er du, Pelle? Jeg er 30 år. Nøj, det var da ikke særlig meget. Hvad er det, du har gjort i dag? Hvad er det, der er sket med dig i dag, Pelle? Jeg har klappet pingvin. Er det noget med, at du er professionel pingvinklapper? Ja, Hvordan er du blevet det? jeg har klappet mange pingviner i dag. Hvor mange pingviner har du klappet i dag, og hvordan har du fået din fine medalje? Ja, prøv lige at se en gang, kamera. Prøv at se, hvor flot medalje det er. Ja, med en pingvin på og alt muligt. Hvordan har du fået den? Den har jeg fået af min mor. Er din mor? Ja, Men... Du var professionel pingvinklapper, ikke? ja, Hvem har udnævnt dig til det? det har min mor. Skal jeg klappe dig? Nej, Må jeg godt klappe dig? Nej, Pelle, jeg har det så fint. Jeg er Pelle, god jeg til har at et klappe. sidste spørgsmål til dig. Jeg tror ikke, der skal ske mere her i dag. Mit navn, det er Lasse Erdum, og i dag, Kan du der godt fik jeg lide, da når jeg mine grænser klapper dig? helt testet. Vi ses. Kan du godt lide, at Nej, jeg klapper? klapper. Det klapper. Du er sød. Nej, det er godt god. Jeg skal ikke det der nu. Skal jeg ikke have mere klap? Det er hvad jeg klap. Ja, det er jul. Og det var det, vi havde fra Lasse for nu. Julen er jo hjerternes tid, kærlighedens tid.
Og det er rart at se, at Lasse er ude i lokalsamfundet landsdækkende og bonde med kærlige klap. Vi skal nu over til vores adventsekspert, Sander Claus. Og i dag skal vi høre, hvad han har at fortælle os om advent. Og Sander, har vi noget nyt på programmet? Hvad kan du fortælle os om advent? Advent er mega fedt! Ja, I hørte det her først. Advent er mega fedt. Vi skal videre til vores landsdækkende worldwide julekalender. Mon Mathias vender hjem. Mon Mathias vender hjem. Bliver han nogensinde fundet og hentet af sin mor og far? Vil han blive kørt over og blive mast af en traktor, når det bliver sommer? Det har vi kun én ting at sige til. Mathias vender ikke hjem. Det var så det for Mon Mathias vender hjem. Et knaldhamrende spændende indslag. Skråstreg. Det er jo et ufatteligt tabubelagt emne. Det er jo ikke alle, der vender hjem til jul. Vi skal nu videre til vores reporter, Lasse Erdum, som vi har valgt at vælge at stille om til, da han nu befinder sig worldwide, lokalt, nationalt, med en anden borger i området. Lasse, er du der? Ja, hej. Ja, det er Lasse Erdum her. Jeg har simpelthen et frisk nyt interview klar til jer, og det bliver drønhamrende spændende. Jeg glæder mig sindssygt meget til det her, så kom med. Jeg står simpelthen her sammen med. Ja, kom. Ja, jeg står her sammen med. Jeg står her med. Hvad er dit navn? Ja, det er jo Birgitte. Hej Birgitte. Birgitte, hvad hedder du mere end Birgitte? Jamen, hvad hedder Birgitte? Vi står simpelthen her med Birgitte. Det er så fedt. Ja, vi er helt ekscentrisk over det. Men Birgitte, hvad er det, du har at fortælle til det her Worldwide National? Jamen, ja, jeg har set julemanden. Ja. Birgitte har set julemanden. Hvorfor? Og hvor? Jamen, han kom bare sådan for mega lang afstand fra, og så ser jeg ham bare, og så kommer han helt til, og så giver mig han bare den her fantastiske pose. Sådan en lille pose med en lille smule chilis i. Det lyder dejligt, Birgitte. Hvad var der i den pose? Jamen, det var sådan en masse julegodter, tror jeg. Ja, og så kommer han, og så når jeg spiser den her lille pose, så bliver jeg helt sådan en helt juleglæde og sådan en lille. Det lyder fantastisk. Hvad skete der så? Jamen, hvad sker der? Så kommer jeg ud med en kunde hen mod mig, og så bliver jeg bare sådan en hel. Ja, Birgitte, hvad blev du? Du blev helt sådan hvad? Birgitte? Hvad så, Birgitte? Vi oplever lidt tekniske problemer herude i felten. Ja, det er det, der kan ske, når vi har live tv. Vi må desværre gå tilbage til studiet. Tusind tak for det. Også og i går. Ja, det er jo, hvad der kan ske, når man laver live/fjernsyn. Så kan der være forsinkelser i systemet. Vi skal nu videre til et knaldhamrende spændende interview. Vi har valgt at vælge at finde
en helt normal, lokal familie, som vi har fået i studiet i dag. Ja, det er bordel. Vi har besøg af Oluf og Gertrud Sand. Velkommen, Oluf og Gertrud. Jo, det er... Og dagens emne, det er jo traditioner, juletraditioner, og hvad man gør hjemme i husstanden. Og Oluf og Gertrud, må jeg spørge, hvorledes gør I skråstreg derhjemme til jul? Ja, Gertrud, Ja, det er live. Ja, altså, Gertrud også er det er bordel. Ja, du kan se kameraet det her. Ja, det er bordel. Det er bordel. Ja, jeg spørger, hvordan ser det ud hjemme ved jer, når I holder jul? Ja, slet du bare, Poul. Det var lige godt grov. Må jeg spørge, hvad får I tiden til at gå med i denne spændende tid? Jo, du ved, med skat og moms og det her, der ved, vi kan ikke få råd til det. Så det er bordel. Nej, og Oluf, jeg kan se, at du har gang i en knaldhamrende, spændende, skråstreg, kabale. Ja, der er nu ikke noget, som er ikke sådan kabale. Er det en fast tradition her i julen, eller er det noget, du gør til hverdag? Ja, det er jo vældig. Ja, man håber det. Lad mig vende spørgsmålet 360 grader. Spiller du meget kort? Altså, du ved, jeg er jo kartoffelavler, og jeg styrer det med kartofler, og jeg elsker det der med, når jeg kan få tjent penge, og det bliver godt surt, og sådan noget, som man får gjort det lige under, og du ved, af statskasser. Det er vel live. Er vi direkte? Det er jo et ufatteligt tabubelagt spørgsmål, du stiller der. Da vi har live television lige på stedet. Ja, det var lige godt grov. Det var lige godt. Ja, jeg tror lige, jeg skulle ud og puste gris op der. Ja, jeg troede altså, at det er bordel. Og nu, jeg tror, hvis jeg skal ud og puste gris op. Ja, jeg tror, jeg skal ud og puste gris op. Ja, der er kommet grise. Puste gris op. Nå, ja. Vi havde lidt tekniske problemer. Vi har nu mistet Oluf, men Gertrud, hvad får du tiden til at gå med i denne spændende tid? Jeg får nu at vide, at vi har ikke mere tid, så vi må gå videre i teksten. Og runde af på dette aftenens show, som er årets sidste show. Men inden vi skal til det, skal vi til aftenens overskrifter. Og det her er første overskrift, går ud til vores seere worldwide. Now speaking in English. Santa Claus now speaking. Køkkenet kan nu købe mælk. Trine er en krøller. Stemmebånd sidder fast. Pingvinen klapper udvider horisont. Breaking. Mathias vender ikke hjem. Og foodprocessorer er for dyre i moms. Det var alt, vi havde for dette år. For denne års udsendelse af Børkop Højskole Børkop News.
Tak for sidst. Og jeg siger tak for muligheden for at komme i tv. Og Olaf, jeg simpelthen var så glad for, at du har inviteret os og sådan. Det var så dejligt her i juletid og sådan, at komme ind og vi var så glad, fordi du, hvad laver du? Nå, jamen, jamen, jeg siger tak for det. Hvad er det, mor? Nej, Olaf,